Første regel, han er venstrehåndet. Du mærker det. Bare rolig. Han ryster på hånden. Han er skide bange. Jeg tror, jeg er god. Der er åben for godt i posen. Normalt så er du sådan til side og kører over maven, men det kan nok med de her våben, de er fleksible. Det bliver lidt tilfældigt. Med højre og venstre hånd. Det man skal se på nu, det er at lave dobbeltblokader mod hans angreb. Og så ja. Kørte den op under. Ja. Markus, det er den eneste af os, der kan. Men det er svært, at der skal være fra venstre hånden. Du må håbe. Du har på. Så jeg slipper for det. Ja. Sådan! Godt ramt! Så slås han dårligere. Ja, snittet er vel også en del af torso. Stop.